I dag er det min fødselsdag, og jeg er på vej op i min lejlighed, og jeg tror måske, at der er en lille overraskelse, at jeg åbner min dør. Ej, jeg glæder mig så meget til vores line-up i år, altså. Ej, Pia. Jeg har hørt noget. Så Tillykke! Ej, what? Godt at se jer, men det er sgu da lidt sløjt fremad, er det ikke sådan? Altså, Iben er i Mexico, Sara er i Thailand. Der er ligesom ikke rigtig flere. Det er der må rejse. Der er heller ikke nogen, der kom til min fødselsdag. Nej. Nej. Vi var også væk på din. Ja. Ej, Pia, tusind tak for kage og te. Det var ikke for at lyde totalt bussemandsagtigt lige før, men det føles bare lidt antiklimatisk ikke at være samlet alle sammen. Ej, Linnea, prøv lige at tjekke din telefon. Du må have fået nogle hilsner fra de andre. Ja, okay, jeg tjekker lige. Hej Linnea, tillykke med fødselsdagen. Tak for invitationen. Jeg er på vej. Jeg kommer så hurtigt som muligt. Jeg glæder mig til din fødselsdag. Hej Linnea, vi står her i Thailand. Og jeg vil bare lige sige, at jeg savner dig mega meget. Og jeg glæder mig til at fejre din fødselsdag. Hej, skønne Linnea. Stor tillykke med fødselsdagen. Jeg står her i min nordlige bureau og tænker på dig. Jeg glæder mig så meget til at fejre dig, når vi alle sammen er hjemme igen. Hasta pronto! Hej Linnea. Tillykke med fødselsdagen. Jeg er lige nu i en cenote i Mexico. Jeg glæder mig til at fejre dig til sommer. Vi ses! Ej, nogle fine hilsner. Altså virkelig, virkelig fine. Vi vil med at snakke om, at vi skal fejre hinanden. Og sådan og samles og det hele. Men hvornår kan vi det? Altså, det eneste tidspunkt, hvor vi virkelig alle sammen er samlet, er jo altid på Roskilde. Det er da rigtigt. Ja. Roskilde Festival. Det er da det mest oplagte. Altså, vi holder en kæmpe lang fejring. Det er det, for vi os. gør. Ja, og så skal vi bare lave stopdans. Og det er altså ikke fuldendt uden snørbåndskonkurrence. Men Pia, det er jo Ros, så selvfølgelig skal vi også have shots. Om vi skal have shots. Birthday cake shots. Men Pia, altså, det er vel ingen rigtig fødselsdag uden noget Tommy Sebak. Det er min fødselsdag, det er i dag, den dag jeg kom frem og sagde, jeg kommer langvejs fra, sig nu pænt god dag.